Ja, hallo. Det er Junkfriend 2. Her kommer en lille update-video på 1,5 minut. Fortæller jeg, hvorfor der næsten ikke er udkommet noget af god kvalitet på den her kanal. For det første, så prøver jeg jo EasyVid. Det bruger vi begge to, men det er jo ikke særlig godt. For det første, så er det ikke i fuldskærmsversion, og den optager heller ikke lyd. Og for det andet, så er den her mikrofon heller ikke særlig god. Undskyld, hvis jeg ødelægger dine høretelefoner der. Men om et par måneders tid, ja, det lyder som noget voldsomt, men om et par måneders tid, så vil jeg købe en studiemikrofon og et nyt optageprogram. Så videoen de vil være med lyd, fuldskærms, som for eksempel Search and Simulator i fuld skærm, og så vil min stemme være meget bedre i den her lydformat. Ja, lille hund. Og ja. Nå ja. Jeg fandt bare det her lille spil her, Super Hot. Linket er i description. Jeg havde ikke rigtig noget andet, jeg lige kunne optage hurtigt, så det var det, jeg lige valgte. Det var det, som jeg havde for at fortælle. Derfor er der ikke kommer nogen video ud til jer 5 personer, der subscriber til os. Og det er det Junkfriend 2, sign off. Og ja, det var vel det. Om måske en måned eller 2, så vil der komme lidt flere videoer. Altså kan jeg vel ikke sige andet end adios. See you later, alligator.